I dag vil jeg forklare anden kvadratsætning. Anden kvadratsætning ser sådan ud. A minus B i en parentes opløftet i anden. Først kan man lave parentesen om til 2, da potens betyder i dette tilfælde parentes gange med parentes. Og det ser sådan her ud. A minus B i en parentes gange A minus B i endnu en parentes. Derefter skal man gange begge led i første parentes med begge led i anden parentes, og det kan skrives op på den her måde. Først skriver man lige det samme op, og derefter kan man se, at man tager første led i første parentes og gange med første led i anden parentes, og så første led i første parentes ganges med andet led i anden parentes. Og derefter så tager man andet led i første parentes og ganger med første led i anden parentes, og derefter andet led i første parentes med andet led i anden parentes. Og så kan man skrive det op, og det bliver altså til A gange A plus A gange minus B, og det er vigtigt, at B står i en parentes, fordi det gør det op i parentesen fra tidligere. Og så lægger man A eller B minus B gange A, og til sidst minus B gange minus B, begge i hver deres parenteser. Og så efter det kan man skrive A gange A og minus B gange minus B om til potenser, da potenser betyder gange med sig selv. Og det bliver altså til A i anden plus B i anden, da minus B gange minus B giver plus. Til sidst kommer hele dette stykke, og det kan skrives om til 2 gange A gange minus B. Og minus B burde her være i en parentes, men det er den desværre ikke lige. Og det er et total foran det, fordi der er jo 2 af dem. Og det bliver så til minus 2ab, som man derefter kan sætte ind i kvadratsætningen. Og det er faktisk den endelige kvadratsætning, og man kan derefter skrive hele formlen.